Måske kender du den her situation. Du er ude med vennerne, humøret er højt, snakketøjet kører, og glasene bliver fyldt op igen. Og pludselig er det som om, at himlen åbner sig, og de gode idéer styrer derned. Vi skal da lave et band. Mikropolions pistol. En bog om væsenet, der stjæler den ene sok. Jeg ringer til min ekskæreste. Som altid med idégenerering er det ikke alle idéer, der er lige gode. Og nogle skal man måske vente med at eksekvere på til dagen efter. Men måske var nogle af idéerne for fredagsbaren ikke så dumme igen. Og måske kom de lidt lettere end normalt. Og måske føler du, at det ofte er tilfældet, når du har fået lidt til ganen. Så fremmer alkohol kreativiteten? Alkohol og stor kreativ kunst dukker ofte op sammen, når vi kigger tilbage i historien. Beethoven skulle efter sigende have drukket en flaske vin til hvert måltid, inklusiv morgenmaden. Og flasken er både et velkendt motiv og en tro følgesvend for mange af de største malere. Blandt andet var Van Gogh, Picasso og Pollock storforbrugere af alkohol. Og flere af de litterære genier, såsom Ernest Hemingway og Charles Bukowski, svor til alkoholens alt overskyggende betydning for deres skriveproces. Inspiration for mig, alkohol. Yeah. I never write without it. Men før du hopper i brusen efter gin, så er det vigtigt at slå fast på forhånd, at alkoholindtag altså ikke er lige med kreativitet eller stor kunst. Til gengæld mener nogle forskere, at kunstnere og meget kreative personer drikker mere, fordi de af natur søger mere mod at tage chancer og blive stimuleret. Så hvis du er kunstner, drikker du måske, men at drikke gør dig ikke til kunstner. Så langt, så godt. Men hvad gør alkoholen egentlig ved de kunstneriske hjerner? I hjernen finder vi GABA-systemet. GABA-systemet har en uhyre vigtig rolle, da det regulerer, hvor vågne eller trætte vi føler os. Derfor bliver det tit sammenlignet med et bremsesystem i hjernen. Når vi har brug for at slappe af eller sove, så frigiver systemet GABA eller gamma-aminosmørsyre i hjernen. Når GABA-systemet deler GABA ud, så fungerer det som en slags bremse på kroppens andre nerveimpulser, som får besked på at sætte tempoet ned. Når vi introducerer alkohol til hjernen, så sætter det GABA-systemet i overarbejde, og endnu mere GABA bliver frigivet, så hjernen slapper endnu mere af, end den ellers ville have gjort. Men, tænker du måske, når jeg drikker alkohol, så kommer jeg nogle gange i et festligt dansehumør og får mere energi. Og det kan sagtens passe. Det skyldes, at alkohol også påvirker andre systemer i hjernen. Blandt andet det, der bliver kaldt glutamatsystemet. Når det system får tilført alkohol, så frigives signalstoffet dopamin, som kan give os en følelse af eufori og energi, og altså få dig til at holde lidt længere på floor. Alkohol kan altså både få din hjerne til at slappe mere af, men kan også give den et skud energi. Og så skulle man jo tro, at en tilstand af afslappet selvsikkerhed måske også kunne gavne de kreative evner. Så hvad ved videnskaben helt præcist om sammenhængen mellem alkohol og kreativitet? Faktisk ikke særlig meget. Det skyldes højst sandsynligt, at alkohol generelt ikke er særlig godt for dig, og forskning i dens mulige kreative bivirkninger bliver derfor ikke vægtet så højt. Men der er der blevet forsket lidt i det. I et studie fra 2017 serverede forskere en halv liter øl med eller uden alkohol til forsøgsdeltagerne, og testede herefter deltagernes evne til at finde en forbindelse mellem tre ord, der normalt ikke er relateret til hinanden. Her fandt forskerne, at der var en meget svag sammenhæng mellem alkoholindtag og større kreativitet, hvor de let alkoholiserede deltagere kunne finde ordrelationen oftere og hurtigere end de deltagere, der ikke havde drukket alkohol. I et andet forskningsforsøg blev der kigget på Dutch courage, hollandsk mod, der på dansk svarer til at drikke sig en mod til noget, altså alkoholens evne til at løsne en lidt op. Her blev en gruppe tyskere, Hallo, wie geht? Der for nyligt havde lært hollandsk, delt op i to grupper. Den ene fik en cocktail med alkohol, og den anden en cocktail uden alkohol. Efter drinksene skulle deltagerne føre en samtale med en person, hvis modersmål var hollandsk. Samtalerne blev optaget og efterfølgende analyseret af to sprogeksperter. De to eksperter vurderede ud fra optagelserne,
at de personer, der havde indtaget alkohol, havde en signifikant bedre forståelse for det hollandske sprog, og særligt var deres udtale bedre end gruppen, der ikke havde fået alkohol. Du har måske selv oplevet til afterski, at dit tyske bliver væsentligt bedre hen ad aftenen. Og det hænger ifølge forskerne sammen med den afslappede og mere selvsikre tilstand, vi kan komme i, når det alkoholpåvirkede GABA-system bremser hjernen lidt ned. Så hvad kan vi konkludere? Alkohol kan teknisk set hjælpe med at løsne op for tvivlen på egne evner og skabe bedre rammer for kreative påfund. Og hvis du skal skrive det næste radiohit eller lave stor kunst, er det selvfølgelig meget, meget vigtigt, at du ikke tvivler på dig selv. Men effekten af alkohol på de kreative evner er også meget, meget tvivlsom. På kort sigt præsterer man måske bedre på en drink, men på den lange bane vil man kunne opleve de negative konsekvenser af at drikke alkohol. Lige fra tømmermænd til afhængighed til død, som der ikke kommer meget god kunst ud af. Hvis du gerne vil blive i lasternes hjørne med den moralske videnskabelige pegefinger løftet, så vil du garanteret kunne få noget ud af den her video, hvor vi undersøger, hvad der er mest usundt for dig. Alkohol, cigaretter eller stoffer.